tølt. Værsgo at rid. Mig her på den måde, så han lyder sammen, og så der jule. Tak, rytter. I må tage hestene ned i skridt. Og så får vi nogle karakterer. Og det er først for hvide rytter, Natalie Fischer. Og de får 4,0, 4,0 og 4,0. Tak. Og for gul rytter, Lasse Kols og Niemande, de får 4,0, 4,5 og 4,5. Og for grøn rytter får Line Hansen, de får 4,5, 5,0 og 4,5. Så skal det være for blå rytter, Line Kærke, 5,0, 5,5 og 5,0. Og for rød rytter, Emilie Møllebak, 5,5, 5,0 og 5,0. Tak. Rytter, I må gerne samle jer over ved ledet, mens vi lige får resultaterne og gør klar til en præmieoverrækkelse. Er de færdige? Så får jeg ikke filme mere, vel? Godt. Eller fint.